Og han står bare efter. Så skulle du snurre helt vildt rundt. Ja. Mens du gjorde det. Lol. Syge æst, du lavede der. Det var syge, at de kom lige ud samtidig, de der, der lavede det. Det kommer til at dumme min video, den der går og kigger ned i jorden, så går jeg og skyder ind på dig.